velkommen til den her video. Ja, vi har også lige en anden veninde med, men hun må ikke blive filmet, så ja. Jeg er meget sådan lidt. Jeg er helt... Okay, så nu er vi i bilen. Hannes. Hej. Okay, så nu er vi her. Så nu skal jeg bare tage disco, og så filmer jeg lidt med deres striler. Så jeg kan lige prøve at sådan filme det, jeg kan. Så ja. Stop. Så nu er jeg færdig med at ride. Jeg har sovet af, og jeg kunne ikke filme der, fordi jeg har lidt travlt. Nu er det sådan rigtig mørkt. Ja, jeg skal også hjælpe en af mine venner. Og så ja. Men det var det for i dag. Vi ses.